sundhedsfilm. Det der er Karen. Hun synes selv, hun spiser sundt. Hvad synes du? Hvad synes du? Elsker bare kage. Det der er Christine. Hun ved, hun spiser sundt. Hvad synes du? Nu er Karen hjemme. Råber Karen. Karen smider alle sine ting på gulvet, for hun gider ikke samle dem op. Det der er Karens mor. Ej, Karen, Siger hun. er din verdenskat? Ja, det er lækkert ud, mor. Jeg tror bare, jeg spiser det med det samme. Ja, det er bare hjemme. Og skal jeg lige lave på. Karens mor går ind og vasker op, Ja, det er det, man skal opgave. mens Karen begynder at spise sin mad. Ønsker kagecreme. Karen er helt vild med den frokost, der får derhjemme. Især hendes cola er hun vild med. Karen elsker cola. Det her er Christine. Hun er lige kommet hjem fra skole. Christine, hun stiller sine ting på plads lige med det samme. For hun ved godt, at det kommer til at tage tid, hvis hun skal sætte der bagefter. Og så kan hun jo ikke løbe ind af sin lange ture. Det her er Christines mor Ruth. Hej, skat! Jeg kommer lige nogle gulerødder. Ruth, hun er også lige sund mad. Ligesom Christine. Jeg vil lige gerne med at lave din mad. Kan du ikke lave det nu? Jeg har fyldt et glas med vand, så kan du bare vand. Jeg elsker bare vand. Vand er så dejligt sundt. Skål, skat. Jeg ved, du godt kan lide kage, men den er så stor. Og det er også sundt ikke at få for meget at spise. Hvor mange gange skal jeg halvere den for dig? Jeg elsker bare at skære. Specielt skære for. Hvor mange gange må jeg halvere den, skat? Ja. Jeg er færdig nu, mor. Ja, ellers tak. Karen sidder og laver sine yndlingsting. Spille computer og drikke cola og spise æbleskiver og kagecreme. Pludselig råber mor. Hvorfor skulle jeg det? Jeg var egentlig at gå til skole. Og bevæge hånd. Stine, hun er ude at løbe en tur. Hvor er det dejligt at løbe en lille tur. Det er nemlig Christines hobby. Karen holder fødselsdag. Alle, der kommer med til fødselsdagen, må gerne få et stykke lagkage og et glas cola. Men Christine har sagt nej tak, for hun vil jo gerne holde sig sund. Det var så historien om Karen og Katrines liv. Hvad for et synes du var bedst? Hvad for et minder mest om dit? Kan du se forskellen? Prøv at tænke dig om en ekstra gang. Det er en sundhedsfilm. En lækker sundhedsfilm. Ja, det er en sundhedsfilm. Det er en sundhedsfilm.